Asbjørn, du har spillet din sidste kamp i Mosty Humboldt og skal fra næste sæson til Nordhorn. Nordhorn, hvad hedder det? Nordhorn. Nordhorn. Ja. Hvilke tanker gør du dig omkring dit klubskifte? Jeg gør mig de tanker, at det har været tid til at komme videre. Og så har jeg ligesom gjort op med mig selv, hvad det er, jeg gerne vil med min håndboldkarriere. Jeg vil gerne et sted hen, hvor jeg kan forhåbentlig komme til at spille en hel masse, og komme til at vinde en hel masse kampe, og få en rolle på holdet, som forhåbentligvis kan blive stor. Og det tror jeg, at Nordhorn er et rigtig fint match. Det håber jeg i hvert fald. Og det er sådan set lidt bevæggrunde for jer, at jeg har gjort, som jeg har gjort. Du skal stifte bekendtskab med ny land og nyt kultur og så videre. Ja. Bliver det svært for dig at finde til rette dernede, tror du? At finde interesse? Nej, at finde dig til rette. Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg skal jo til Tyskland for fanden. Jeg skal jo ikke til Indokina, så jeg skal nok finde mig til rette. Jeg har været dernede og møde holdet og snakke med spillerne, og de virker rigtig sympatiske og søde, altså godt imod mig. Meget ungt hold, så jeg tror nok, jeg skal finde mig til rette og få en rigtig god tid dernede. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Kulturen i Tyskland er lidt anderledes, end den er herhjemme i Danmark. Er det noget, du ser specielt meget frem til? Ja, altså det er klart, i Tyskland der er smæk på. Jeg var nede og se en kamp for noget tid siden, hvor de spillede min kommende klub, og jeg må sige, der er altså en time inden kampen, der var kæmpe fest i hallen, og der var fuldstændig proppet, og folk var meget entusiastiske. Så den kultur, der er dernede omkring sport og håndbold specielt i Nordhorn, det bliver helt fantastisk, og det er noget, jeg ser utrolig meget frem til, og det er også en af de ting, der gør, at jeg gerne vil dernede. Du har været 3 år oppe i Mosty Humboldt. Hvordan vil du se tilbage på din karriere her? Jeg vil se tilbage på en karriere, som det er svært at stå og lige skal gøre rede for 3 år, men jeg synes, den første sæson var jo over al forventning. Jeg kom fra første division og endte med at spille DM. Så det var jo kæmpestort. Og generelt har jeg vel udviklet mig til at være en stabil ligaspiller. Og det var jeg ikke, da jeg kom herop. Så mine 3 år her har håndboldmæssigt været rigtig, rigtig gode, men også personligt. Jeg har rykket mig utrolig meget. Jeg har fået lyst til at prøve mere, og jeg har været så heldig at være i en klub, hvor der har været kultur for, at man kan komme videre til nogle andre klubber og få nogle nye impulser. Og det er jeg utrolig taknemmelig for. Så jeg har kun positive ting at sige om min 3 år i Mosty. Kan vi forvente at se dig tilbage i dansk håndbold senere? Ja, selvfølgelig kan vi det. Altså, det aner jo ikke rigtig noget om. Det kan være, at jeg bliver helt forelsket i det syd for grænsen, og aldrig kommer hjem igen. Det kan være, at jeg stikker halen mellem benene efter 14 dage. Altså, jeg aner det ikke. Men det er klart, at jeg skal nok hjem og spille på et eller andet tidspunkt, og Mosty har da en helt speciel plads for mig. Så jeg skal nok hjem og spille for en dansk klub igen på et tidspunkt. Ja. Held og lykke ned i Tyskland. Tak skal du have.